hvis jeg har brugt 20-30.000 til rigtigt at købe en masse gode fra 1950'erne til 60. Så har de været nogle penge værd jo. Så kunne jeg have solgt det eller sådan noget. Yes, det er lige 6 videoer public. Jeg vil lige have dem i min playlist. Nummer 4. Min Anders Sandblad samling, nummer 23. Og så lægger vi 24, 25, 26, 27, 28, 29. Tjekker lige over 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, yes. Kan bare lade den være åben, fordi jeg skal bruge den playlist igen, fordi det er optaget skole her. Og jeg har allerede optaget en time nu eller så. Ej, langt mere. Jeg har optaget 80 minutter. Det er 6 dele igen her. Nej, der ligger nogle sølvpile hernede her. Skal vi prøve at fiske dem frem her? Så vil jeg lige stille kameraet her. Men det er jo da fint nok. Så har jeg forsamlet. Ligger der ikke mere tegneserier dernede her? De ligger her, sølvpil. Der er kun sådan lige en stak her, så det er så meget nemt. Yes, lad os få dem op. Se hvad det er for noget. Nej, der findes jo 100 forskellige tegneserier, 70'erne der, 60'erne, 70'erne. Der kan være alle mulige genoptryk og alle mulige flere forlag, som laver flere forlag, der laver Tarzan og sådan noget. Se, det er nogle helt andre nogle. De er fra nummer 28 i 1976, de fra 76. Så det er nogle helt andre, og det er så nummer 29, 32, om de hører med i sådan en serie her, det ved jeg ikke, 33, 34, 35, og 36, jeg må hellere tage de der to andre, dem lader jeg ind helt skrækkeligt her. Der var nogen, der ikke passede med datoren der, 17 og 16. Jeg kan ikke huske, det var 16. Havde jeg ikke to af dem? Jo, det havde jeg. Altså, du ser, den her nummer 16 her, den er fra 1975, og den anden 16 her fra 84. Det samme her, den 17 er fra 75. Den her 17 er fra... Så tror jeg lige, vi skal have taget de to far her. Og skrive sølvpil 1975. Lad os gøre det. Så skrive sølvpil 1976 på den der. Der er det tre forskellige der. Så det kan altså være lidt svært, hvis man skal samle på det her, om det skal være. Der er så tre forskellige udgaver. Så det kan man også blive snydt på den måde, at man ikke ved det. Så skriver vi sølvpile. Det er sølvpile 1975. Yes. Kan vi også gøre 16 plus 17. Det er så sølvpil 1976.
Det var så nummer 28 til 36. Jeg kan også skrive nummer 28 til 36. Jeg skriver lige her. Det er så noget helt andet noget, det her. Lad bare være her nu. Det skal også ned i en kasse, men jeg har ikke flere kasser der. Nej, jeg tror, de her havde jeg haft dem liggende med i min vindueskarm. De lå mega mange år. De lå rigtig mange år i mit vindueskarm, fordi det var nogen, jeg ville læse. Og så lagde jeg dem herinde. Her der ligger også flere. Og budget, der er også mere sølvpil der. Jeg har en Snorre Snup. I farver og muligt, så er der sådan en gammel en Korax. Skal selvfølgelig ikke lægge det, skal ned i den anden kasse her. Og der er sådan en anden kasse med nogle gamle her. Jeg tror, den skal dernede. Altså den her gammel her, den er jo helt tilbage fra... Jamen jeg tror faktisk, der er nogle Korax. Lad os lige tage den fra, så er der nogle Gør Gokke her. Så er der en Pellefants. Så er der en Pelle her. Den er gammel, den her. Pelle her. Det kan være for helt tilbage fra 1960'erne her. 1967. Den er helt... den er jo 55. Den er fra 1967. Står der der. Den er gammel. Den er 65, så den skal ned til de gamle der. Og så er der også mange flere mange versioner, og der er en Gør Gok her. Der er også gamle Gør Gok, så den koster 3 kroner, den her. Yes, den er fra 1975. Nummer 8, det kan være, at det er den samme serie, det ligner sådan meget. Det er nummer 8, 8. Det er nummer 36. Men det er så nummer 2 i 75. Det er så nok nummer 33, Gør Gok 33. Så det Gør Gok nummer 47. 51 og 63, og dem vil jeg så godt have nogle flere af her. Så er der et dobbelthæft sølvpil fra 85. Dobbelthæft vinteren 85-86. 68 sider her. Altså det er ikke lige, det finder man altså ikke bare lige, det er jo kun nogen samler, det er jo ikke alle samler. Når jeg mangler lige det der dobbelthæfte til mit samsning, skal man ikke bare give væk, den kan jo godt være en 50'er værd. Det er ikke lige noget, man finder der. Jeg ved ikke, hvor man skal putte den hen, putte den ned i bunden her. 76, den er helt tilbage oppe i 80'erne. Lad den ikke putte ned i bunden her. Og så er der Gør Gokke, sådan noget... Pellefant, sådan noget liggende, den tror vi kan lægge op i sådan nogle bord, der er sådan noget Disney der. Kan vi lægge, det er ikke noget med Disney at gøre der, men vi kan bare lægge dem her, for der er plads. Sølvpil, Gør Gokke her, kan vi tage et stykke papir og skrive Gør Gokke. Der. Nej, jeg mener, at det her Korax har sådan et med Korax her. Jeg har et andet Korax-blad der. Lad os lige rode det igennem igen her. Det er Kong Kylie. Nej, det er den der, der var mega gammel for 50'erne her. Det skal ned i den kasse her. Cowboy og Saga. Det var de der gamle her. Ved du hvad, den anden her? Nej, jeg tænker på den her.
Den her for den 67. Lad os putte den i en folder. Det ligger de andre en folder. Jeg kan også bare lægge den ned, så bare skrive Pelle. De skal ned. Den er helt tilbage. Den er 40 omkring. Den er lige over. Jeg var 1 år gammel her. Lad os bare lige ved, hvad jeg kalder dem. Pelle. Jeg kender den ikke. Lad os bare skrive Pelle. Ej, den er fra 1967. Lad os lægge den ned til de andre gamle her. Nå, den er ordentligt om her. Det er fordi, den er helt skadet her. Yes, lad os bare lægge noget om her. Det kan være beskyttet og lidt mere bedre her. Illustreret videnskab. Dæmonen, fantomet. Yes. Så er der Bamse, Skib og Skræk og alt muligt godt, at vi lige skal lægge de der to andre ned her. Den kasse her, det var Disney's, det er Disney, det her ikke. Nej, det er den der elefant og snor snup kan komme ned her, der ligger alt muligt andet blandet her. Der ligger noget Skib og Skræk og Bamse. Bamse Monster. Nej, så ligger den der Cora, Indiana Jones og en mulig mærkelig mat. Rasmus Klump. Og så ligger der noget Disney. Lad os tage det der. Bernard, det er Disneys mesterdetektiv. Der ligger noget Disney her, Rasmus Klump. Ikke Disneys Pelle, Halevis, Peter Plus. Pelle Haleløs. Det er måske lidt af den samme Pelle der. Den hedder også Pelle, den her, men den er meget yngre. Lad os lige lægge det op, Rasmus Klum. Peter Plus er Disney, der står Disney. Så er der to knolder tot. Lad os lægge dem ned igen. Altså den, der står Rasmus Klum, er ikke Disneys. Lad os tage Disneys hæfter væk. Matt, Batman, Spider-Man, alt muligt, Striber, alt muligt der. Og det er sådan lidt nyere, der burde de der Pelle, så der er sådan en gammel Pelle Haleløs. Der, så er der de helt gamle her. De burde nok ikke lige ligge oveni her. Det gør det, så man lige prøver at kigge den anden. Nej, det her det er Disneys. Men de er så lidt store. De skal ligge ned i bunden her. Så det skal skære hele det her op her. Og Askepot her. Store onkel Joachim og det der. Det var det der, der ikke passer. Men det er ikke Disney det hele. Der er så også noget basserne her. Hvis det var Disney, så kunne vi jo, men de kan jo så bare ligge et andet sted. Nej, nu skal jeg det hele op her. Der er det der, hvor der er lommen og sådan lidt der.